til. Så står du til Rasmus, og nej, den står lige der. Nej, jeg var heller ikke til. Hun går så efter verden. Så pels og ikke pels. Jo, det här är ju championklass, mina vänner. Och då behöver man ha lärt sig att uppföra sig som en gentleman. Och det är det 3 stycken som har gjort någorlunda gott. Och några stycken som inte har gjort det så väldigt gott. Om vi går bakifrån så ska jag tala om för er att hunden som står på 3:e plats, den har fått mycket god typ av mig. Alltså det är en hanhund som är för stor, men han har väldigt många fina maskulina kvaliteter, den hunden. Han har bland annat ett oerhört välformat maskulint huvud. Han är ganska lång i sitt längdparti. Det är också det som gör att han ser lång ut. Och han får ett väldigt ledigt och fint steg ifrån sidan på grund av sina goda vinklar och sin längd. Alltså han är lite för lång egentligen. Den hunden som står på andra plats är en mycket harmoniskt konstruerad hund där de mesta sakerna sitter på det rätta stället. Han har något framskjuten skuldra som gör att han blir lite satt i sin hals. Han har ett väldigt trevligt temperament. Han skulle kunna vara något bredare i sin skalle. Allting sitter väl samlat på hunden. Han har en väldigt tät päls som är en aning öppen. Han skulle inte få vara ett uns kortare faktiskt. Han är rektangulär, inte väldigt rektangulär. Han har en väldigt fin helhet, det kan ni se. Han bär sitt huvud högt. Han har mycket vackert uttryck. Han kunde få vara en aning kraftfullare i sin skalle. Alla de här hundarna har väldigt fina nospartier och kraftfulla käkar. Jag vill säga att jag är imponerad över de fina käkarna. Och om ni skulle titta i munnen på den här första hunden och faktiskt de andra också, så skulle ni bli glada. Och det skulle tandläkaren också bli. De ser snygga ut i munnen. De har borstat sina tänder innan de gick på fin utställning. Heder åt er och heder åt det beteende som era hundar har visat här. Så ska isländska fårhundar bära sig åt. Tack så mycket. Håll käft, Hjalte! Han går meget op i halen. Det gjorde han i hvert fald på tidspunkt. Ja. Hvorfor har du ikke sparet på? Hvorfor ikke? Vil du gerne være mig på løbet? Vi skal ikke på dem i halv. Vi går videre til Gør det der barn og hund, hvor opsøger det? Og så fra hunden, der kan man selv gå ind i det. Men det går så hurtigt. Jo, det er skam. Det var også derfor, jeg startede, fordi det går første gang mig ud. Der er det fint. Vil I godt alle sammen på det efter dig, så kommer I lige herhen. Kom og til over i bilen. Vi er klar. Det var godt.
14 til det. Hjælper I lige ham, hvor han skal stå? Og jeg kan fortælle jer alle sammen fra dommeren, at det har været utrolig svært om at komme hen til dommeren. Anne-Katrine, du skal gå hen til dommeren. Så vil jeg. Om at komme derhen. Det er flot. Tillykke. Så vil jeg gerne bede. Det tager lige et øjeblik. Jamen det er jo nødvendigt, for folk kommer og spurgte. Det var der lang tid nu. Ja, om man er i læg, kan jeg høre, komme op til huset til, så er det åbenbart rigtig godt vejr. Mere end har de der lovpladser, og ikke vejer mere end 14 kilo, så siger det fut. Er det bimmer? Det er der oprindeligt. Det er der ingen tvivl om. Men det er, alt har været det samme, tror jeg engang. Altså. Men det var bare for at vise, hvor avanceret man også skal være. Og Jørgen kan godt få stop lidt der. Og så prøv at kalde på ham.
og han vil ikke gå igennem. Gjorde han før. faktisk Han har gjort det. Ja. Han går lige forbi. Ja, der er en, der er lidt... Ja. De der har altså heller ikke set en idræt for, hun står sådan. De er lidt bange for det. Jo, men angsten var ikke. Jeg kan se, hvem der var med til det. På 8. pladsen, der kom Lilian Meisner med Oscar Mors Ern Ejer. Der kom Lilian Meisner igen med Oscar Mors Ern Varga. På 5. pladsen, der kom Karen Bielefeldt med Jasmin skal vi have op. Ja, der var 6 sejre. Ja, der står Jens Signe. Ja. Undskyld. Ja, den er god til. Der er en anden kønsvej for kampen. Så har vi en vandrepokal, som er skænket af Bjarnesens VVS, syd for Aalborg. Syg en Jørgen Hansen, som er en af de nye. Og der skal siges, at nogle af opgaverne, det var både hund og fører skulle igennem opgaverne. Og nu skal vi ikke sige noget om folk, der ikke kan slå igen. Men der var jo opgaver, hvor man skulle igennem en hula-hop-ring. Både hund og føreren. Han klarede det. Vi kan komme op og købe lige til den år til spillet. Vi vil køre det lidt anderledes i år, så vi kommer lidt hurtigere fremad. Så der vil blive en del sidegevinster. Vi har 10 farver. Kan I høre mig alle sammen? Vi har 10 farver, og hvor er farverne? Det skal jeg lige have. Et eller andet sted. Nej, det skal jeg ikke. Et øjeblik. Vi vil lige starte lidt specielt. De 10 farver, der har vi 10 flasker vin til, og vi har et nummer her, så dem der sidder med det, de kommer op og henter. Alle farver, 10 farver, det er ikke de store til Jørgen Sten, men alle de almindelige til lotteriet. Og nummeret det er 92 92 92. Værsgo. Pils. Jeg ved ikke, hvem der er så venlig at komme med det. Det er Ken Westmanne, får jeg lige viske det hørt. De har fået den. Det er 10 sted. Rødt. Rødkontor. Det er rigtigt. Og sidegevinst her, det bliver sortsags bagnier. Og til den anden side er det både chokolade. Lækkert, men jeg ved ikke, hvem giveren er. Og her tager vi lysegrøn F. Lysegrøn F som Frederik. Vi tager den. Jørgen insisterer på, at det er naboerne, fordi det var nummer før. Og hovednummeret det er 74 74 74.
Jamen, jeg skal ikke noget i dag. Nå, vi trækker ham. Ja, vi sidder også forholdsvis... Nej, vi... Det kan lige så på Rolig. Ikke, at der skal fotograferes af nogen, der